durata. Hej og velkommen til Brøk. Nå, så har jeg snøbt dig. Prøv lige at underdrive det. Det var sindssygt. Han kom ind, og så var, han, så var det bare totalt crazy. Jeg tror, han røg, hvad er det, 4 joints? 4 joints. Løbet af en halv time. Han var så cool. Ja. Han var fucking sej, han var bare sådan en 30-årig. Og han danser næsten. Han danser ikke så meget. Det er jo højt. Han er 48 år. Hvad sker der? Men også klubben var sej, fordi på loftet var der sådan nogle plader, sådan nogle firkantede plader. Og der var lys på. Og så kørte det sådan op og ned og sådan... Og røg. Røg for... Det røg ned på publikum. Og det sådan... Altså det var ikke bare lidt røg, det var sådan enten... Og så kom der også konfetti. Det var helt vildt. Da han var ved at være færdig, der var klokken, der var sådan 4. Og vi blev nødt til at tage hjem. Og lige da vi kom ind på hostel, der flækkede vi bare kring. Nej, det var sindssygt. Da vi kommer op ad trappen. Jeg kunne det uden for hostel. Og så da vi kom op ad trappen, der var sådan her. Det var sindssygt. Kom så, Sumo! Vi skal videre! Det er vores ting. Kan man ikke vende det rundt? Nej, okay. We are coming, La Point. Jeg håber, at der bliver op i pizza. Hold kæft, mand. California dreaming about you. California dreaming about you. Oh yeah. Not quite right sometimes, 'cause I've been feeling myself too much now. Feeling myself too much. Oh, I'm missing your touch. Missing the way. Værsgo. Vi er ankommet til La Point i... Skal du selv være med? Skal jeg selv være med? Ja. I morgen tager vi en... Skal vi se location? Kom med. Så. Du skal huske at kigge på kameraet, når du sådan fortæller. Altså, jeg skal huske at kigge herind, når jeg fortæller, okay? Okay, kom. Der bor de der staff, der er her til at hjælpe os. Og så går vi videre. Her er vores livguard. Og her er Mads, han slapper af. Her er det selv fugen. Du skal vende kameraet rundt. Det er bare mere akavet. Nej, det er sgu da mega akavet, ja. Fordi det her er det akaveste sted nogensinde. Det er her, vi får teori. Det her, det er Bella. Hallo. Det er så, vi godt skipper lige den her zone. Lige herinde, så er det her, hvor vi spiser. Lunch, dinner, morgenmad. Og her, der sidder vi også og slapper af. Ja. Vores danske venner, de sidder dernede. Der er det bare. Og der kan du få alt muligt. Mojitos, espresso martini. Tequila shots. Alt de drinks, du gerne vil have. På vej op til vores bungalow. Herhen, der er vores surfbræt og vores trøjer, vi tager på. For nogle dage siden, der havde Maja fra jer lavet styrketræning lige her. Ja. Vi lavede workout. Her kan I se alle de boards, vi har til rådighed. Det her, det er mit board lige nu. Mit board derovre.
det er Alejandro board. Alejandro? Ja, der er ikke mange forskellige boards. Det kommer an på, hvilket level du er i. Ja, han har sin liste over, hvilken gruppe vi er i, og det her, det er vores gruppe, som er level 1, alle sammen. B. Og vi har altid været den seneste tid. Ja, så vi har sovet længe alle dage. Så dejligt. Og her er helt med vores trøjer til tørre. Det ser sådan her ud. La point. Skal under ansvaret, når vi har været ude at surfe. Om nogle timer, så skal vi derop og lave yoga. Ja, vi skal lave yoga derop. Ja, kan vi gå op til vores værelse? Nu kommer baben over dem alle. Ja. Hilda der! Hilda. Have to. Photo? No, it's a video. Oh, it's a video. Kom. Sådan, Og så her en bord. Der bor drengene med Louise. 5 drenge og en pige. Så kommer man hen til vores. Ja, der kan vi hænge alle vores spot type. Der er lidt rodet. Vi lavede faktisk en tur herinde i det første dag herinde. Velkommen til vores lille hytte, Villa Point. Vi er de første, der er tjekket ind. Derfor har vi valgt. Ja. Puh, ja. Skål. Hvad er det? En kop? Ja, det er en skål, eller? Den er større end dit rode. Det bliver godt for dem, der skal bo med os. Der er en eller anden stranger, der skal sove over os. Hvad er det sådan egentlig som ham der? Så er vi klar til opgave. Det er altid godt at have med til, hvis det nu var anledningen blev til det. Sådan. Men vi har fået nogle roomies, så de er søde. Jeg tager over her, og Paja tager der. Approved by darling. Ja. Nå. Det var da vist det. Ja, det var det. Ses! Ses! Seguimos en el after party.